Velkommen til. Mit navn er Steen Bæk Andersen. Jeg er redaktør hos Dansk Aktionærforening. Og i dag her på Investorugen, der har jeg med mig Christian Hebel Hammer, som er chefkonsulent hos Finans Danmark, finansbranchens interesseorganisation. Christian har lavet en spændende rapport om danskernes investeringsadfærd, og vi tager os igennem nogle af de interessante konklusioner. Blandt andet, hvor mange investerer, og hvad investerer de i? Og hermed overlader jeg ordet til dig, hvis du vil tage os igennem det første billede, den første slide, som ja, vi ser her. Det kan du tro. Altså det, vi kigger på her, det er andelen af voksne danskere, der investerer i aktier og investeringsfonde. Og vi kan se, at omkring hver fjerde dansker investerer i aktier eller investeringsfonde ud af deres private opsparing. Og som vi ser her med den røde cirkel, så investerer langt de fleste altså i aktier. Det er altså aktieinvestorer, mens en betydeligt mindre del, de investerer i investeringsfonde. Der er også et mindre overlap, altså folk, der investerer i begge dele, og det er så også derfor, at når vi simpelthen summerer de to op, så får vi omkring 30%, altså lidt mere end de 25%, som jeg nævnte lige før. Det vi så ser herover til højre, det er, hvor meget aktieinvestorer og fondinvestorer i gennemsnit investerer for. Og vi kan altså se, modsat det vi så over til venstre, så kan vi altså så se, at aktieinvestorer typisk investerer for betydeligt mindre beløb end fondinvestorer. Det er faktisk, fondinvestorer investerer næsten for det dobbelte af, hvad aktieinvestorer i gennemsnit gør. Og forskellen er faktisk så stor, at når vi ser på alle danskere, altså også dem, der ikke investerer, så finder vi altså, at i gennemsnit investeres der for større beløb i investeringsfonde, end der gør i aktier. Så flere investerer i aktier, og færre i fonde, men dem, der investerer i fonde, de her sætter flere penge i fondene? Absolut, ja. Det er det, der vi ser. Vi skal vel også lige nævne, at de tal, du viser her, det er frie midler. Fordi ja, der er mange, der vil sige, at jeg kender med alle mine venner, de har investeret aktier, sat aktier i deres pension i aktier. Ja. Hvor er de henne? De er altså ikke med i de her tal. Det er frie midler, vi taler om her. Det er det. Ja. Det, er det. Det næste, du så har kigget på, det er jo også fordeling på forskellige typer af investorer. Det er jo så den næste, jeg ved, du har en slide med, der viser, hvordan forskellige typer fordeler sig. Du har delt dem op i tre grupper. Fortæl os lidt om det. Jamen altså, det der vi så har kigget på, det er, hvis vi i stedet for skal prøve at kigge på, hvor meget investerer danskerne, så kan vi inddele i nogle forskellige grupper. Og det der vi har gjort, det er, at vi har inddelt i, hvor stor en andel at investorer de investerer i forhold til deres indkomst. Og så har vi altså defineret ind i tre grupper, hvor den første, det er det, vi kalder hobbyinvestorer, der investerer for mindre end 5% af deres årsindkomst. Og derfor så har vi så den næste gruppe, der hedder, vi kalder semi-seriøse investorer, som investerer for mellem 5-50% af deres årsindkomst, og så har vi så dem, vi kalder seriøse investorer, der investerer for mere end 50% af deres årsindkomst. Og det der, vi ser her i sliden over til venstre, det er, når vi kigger på aktieinvestorer, så kan vi altså se, at de ligger sig langt overvejende nede i hobby-segmentet og de semi-seriøse investorer. Hvorimod, når vi kigger over på fondinvestorer, så ligger de sig rigtig tungt nede i den seriøse ende, kan man sige. Ja. Så det giver altså et billede af, at dem, der investerer i fonde, de gør det altså for langt større beløb. Altså det er et produkt, man bruger, når man virkelig har store beløb, der skal investeres. Og hobbyinvestorer, det kunne være sådan nogle, der investerer i en lokal fodboldklub eller en lokal bank, og måske kun har en enkelt aktie. Det kunne det godt være. Ja. Altså det, den betegnelse, vi har givet, det er jo ikke fordi, at man nødvendigvis gør det som en hobby, altså fordi vi kan jo egentlig ikke se, hvad deres motiv har været, men vi har så inddelt det på, hvor stor i forhold til deres indkomst, hvor meget de investerer, altså hvor meget kan det betyde for folk, hvis de taber nogle af de her penge. Skal vi lige have den slide på, hvor vi kan se? Og der ser vi jo, at en fordeling med en masse hobbyinvestorer, som har, dem er der mange af, men de store beløb, det er selvfølgelig de seriøse. Det kan jeg ikke overraske. Nej, det kan jeg ikke. Du har også set på, hvordan investeringsadfærden ændrer sig med alderen. Der sker også noget efterhånden, som man bliver ældre. Det gør der nemlig, ja. Altså, det bringer os videre her til det næste slide, som viser andelen af danskere, der investerer afhængig af deres alder. Og det der, vi kan se her, det er, at der er en klar stigende tendens til at investere efterhånden, som man bliver ældre, ikke? Og det er særligt, når vi når over de 40 år, at der stiger investeringstendensen ganske hurtigt. Når vi kigger blandt folk under 30 år, altså unge under 30 år, så er det omkring 15%, der investerer i aktier eller investeringsfonde, mens det samme gælder for omkring 45% af folk, når de når 75 og derovre. Ikke? Og det hænger måske sammen med de 40-60 års børn, man har fået en lidt bedre løn, men man startede med, børnene flyttede hjemmefra osv., der bliver flere penge til rådighed. Er det det?
Absolut, ja. Altså det er sådan, at rådighedsbeløbet stiger, det kan man sige, det er nok det første, der sker. Ja. Altså folk har fundet den bolig, de ønsker at sidde i, og har altså ikke nogen grund til at spare op til det. På et tidspunkt flytter børnene måske hjemmefra, det kan også være nogle forarv, på den måde, så lige pludselig står der altså relativt mange penge på deres konti. Og så er det klart, at mange alligevel vælger at sige, må ikke vi bør investere nogle af de her penge, og det er jo en rigtig fornuftig idé. Det, der overrasker mig lidt, når jeg ser på figuren, det er, at andelen af rene aktieinvestorer, den ligger nogenlunde konstant. Man skulle tro, når folk bliver mere erfarne, og måske også havde flere penge, så var de også mere risikovillige og havde mere indsigt. Alligevel så ligger det konstant. De nye penge, de går ind i fondene. Det gør de, ja. Altså ældre investorer, altså, de investerer typisk også mere seriøst. Det har så ikke vist på det her slide, at de investerer for større beløb. Og det er tit der, hvor det er, de går over i fonde. Så hvis vi ser for, hvad der sker for 40-årsalderen og frem, så er det faktisk langt overvejende fondinvestorer, der driver den her vækst, kan man sige. Det er i hvert fald relateret til, at folk investerer mere i fonde. Og det giver også, det giver jo rigtig god mening, at når folk de ligesom opbygger den her større formue, når det er, de bliver ældre, at de sørger for, at de penge også bliver investeret seriøst. Altså mange gør det også op imod deres pensionsalder, hvor at de måske vil have noget supplerende til deres pension. Og så er det jo altså ret vigtigt, at de penge bliver investeret fornuftigt, diversificeret, professionelt faktisk. Ikke? Og ældre mennesker ønsker måske også mere sikkerhed. Det er også meget naturligt. Man er mindre risikovillig, end man er, når man er ung. Ja, der kan også godt være nogle argumenter. Så hvis vi skal konkludere det på de her tre grafer, som du nu har vist, så kan vi jo sige, der er så 25%, en fjerdedel af danskerne, investerer i aktier eller fonde. Ja. Med alderen så investerer man mere og mere i fonde, og efterhånden så man bliver det, du kalder mere seriøs, det vil sige, man investerer større beløb i hvert fald, seriøst på den måde, så investerer man også mere i fonde. Ja. Jamen, tak, Christian. Tak, fordi du tog os igennem. Det var spændende at høre om. Ja, tak.